Hej, jeg hedder Aya, og jeg stiller op til Folketinget for Inuit Ataqatigiit. Rigtig mange vigtige beslutninger omkring Grønlands nutid og fremtid træffes i Folketinget. En stemme på mig er en stemme på en stærk og troværdig repræsentant for Grønland, som kun varetager én interesse, nemlig din. Med mig får Grønland en vågen vagthund i udenrigs- og sikkerhedspolitiske forhold. Jeg vil igennem min indsigt i menneskerettigheder være med til at sikre opdaterede love, som er tilpasset til vores nuværende samfund. Jeg vil være med til at bryde fordomme om grønlændere i Danmark igennem viden om, hvordan vores samfund ser ud i dag, og give et mere nuanceret billede af det grønlandske samfund. Stem på Inuit Ataqatigiit. Stem på Grønlands frie stemme.